Det er sådan helt skævt i kroppen. Så vi må hellere lige gøre den anden også. Sæt venstre fod op. Tag fat rundt om knæet. Klem det godt op. Mærk, at du får et stræk her, men klem. Mærk også det her klem, det giver på din mave. Mærk, om du skal have benet strakt, eller om du skal have det her ind under dig. Det ene er ikke bedre end det andet, det er bare forskellige ting. Lad dine hænder komme ind og støtte, og om du gerne vil lave den, hvor du rækker benene helt op, eller du gerne vil bøje benene lidt, det er helt op til dig. Stræk det venstre ben ud, og løft det højere op lige for en god vejrtrækning her. Og du kan sådan køre knæet lidt ud til siden. Og du kan køre knæet lidt ind over dig.